på toppen af et stort bjerg bor oraklet. Hvis du har problemer i livet, kan oraklet give dig råd og vejledning. For ingen her i verden er så vis som oraklet. Hej med dig. Hej. Hey, jeg tænkte på, jeg leder efter oraklet. Og jeg ved ikke rigtig, hvor hun bor, men jeg tænkte, om ved du, hvor hun bor? Du skal bare ned til bjerget, og så bare op. Op. Du skal stå helt stille. Du må ikke gå i panik. Der er ulve. Altså ikke noget at være bange for. De ulve der, de gør slet ikke noget. Du skal bare kigge dem i øjnene. Hallo, det er din tur. Ja, jeg kan ikke finde min kone. Faktisk så har jeg slet ikke nogen kone. Det kunne jeg måske godt tænke mig at prøve, for jeg kan godt blive lidt ensom. Det kunne være rart at være mindre ensom.
Det er spørgsmålet. Man må være mod andre, som man ønsker, de skal være mod en. Og så er der da gode chancer for at finde en, der kan lide en, hvis man kan lide sig selv, og de andre også kan lide en. Og så er der meget harmoni i det der, ikke? Hej, jeg har det problem, at jeg gerne vil tilfredsstille så mange mænd som overhovedet muligt. Og så føler jeg, at når jeg har sagt ja til en, så skal jeg sige ja til alle sammen. Men hvornår går grænsen? Hvornår kan jeg tillade mig at sige nej? Nu er du jo en mand, der lader som om du er en dame. Så der er jo gået filt i det under alle omstændigheder, og kortet vender på hovedet, så jeg tror slet ikke, vi kan bruge kortet til noget som helst. Og du må bare se at leve din indre kvinde ud, tror jeg. Det er det bedste råd. Hej. Det er sådan, at jeg lider af angst. Og det har jeg har faktisk lidt af det hele mit liv. Og jeg er kommet hele vejen herop til dig for at spørge, om der er nogen chance for, at det kan blive, måske det kan blive anderledes i fremtiden. Se, nu har jeg vendt ypperste præsten på hovedet. Og det betyder, at altså, lytter man ikke til andres råd. Og det kan jo ikke nytte noget. Man er jo nødt til at lytte til andres råd, ellers kommer man jo ikke videre i verden. Skal i hvert fald lytte efter mine råd. Okay, ja, helt. Ja, det forstår jeg godt, ja. Kig ulven lige i øjnene. Gør det. Gør det. Hej, Anne-Marie. Dog. Det er jo dig, der er oraklet. Ja, det er det jo. Kan du ikke lige vise os, hvordan man gør? Jo, det er faktisk ikke så svært. Man klikker på billedet. Altså på selve oraklet, som jo ligner mig til forveksling. Og så kommer for eksempel Lis op. Og så trykker man på accepter der. Dialogen til scenerne hos oraklet er improvisation optaget hjemme hos Anne-Marie Helger ved brug af spillet Orakel. Du kan selv prøve at spille Orakel, hvis du downloader det til din iPhone. Tak. Det var mig, Sydendal, der fandt på det. Claudia, så er din afliv. Rune Søgaard. Michael Bauer Nielsen. Sofia Møg, Tove Titse, Karina Posborg, Andrea Jokler, Camilla Pedersen, Anne-Marie Helger, Christian Nordentoft, Nana Foss, Elliot Hove, Jesper Groff, Jessica Dinage, Ulrik Olofnov, Simon Andreasen, Anna Ville, Arbro Gugget, Nødvendig, Sæbron, Dan 6.